Hvis du dufter tæt nok på skærmen, kan du dufte kaffen? Hej. Okay, ude at gå og løbe hedder det. Og en rigtig vigtig vane, som vi kan tilpasse os. Det vil sige en af de vigtigste vaner overhovedet, vi kan tilpasse os, vi kan adaptere, er vanen at give slip. Og det betyder, at vi kan give slip på alt lige fra de tanker, vi tænker, og overgive os til dem, og lade være med at gå ind i identifikation med dem. Tilsvarende, at vi lader tanken kontrollere os. Fordi så betyder det, at vi er i identifikation med den, at den er omfavnet, at vi bliver tanken, og så bliver det vores virkelighedsbillede. Så vi svært ved at se ud over det bevidsthedsniveau, som vi befinder os i. Så vi er fanget i selveste indholdet, og vi skal op i et medieperspektiv for at få øje på strukturen. Når vi får øje på strukturen, så er det her, at vi kan transformere os. Fordi vi kan se, at strukturen er en illusion, eller vi kan se, at der er noget, der er bedre. Noget, der virker mere effektivt på os, på vores psykologi, på os som personer, os som bevidsthed. Okay, så det her med at give slip, vi kan give slip på alt, som sagt. Det kan være tanker. Lad os bare tage et eksempel. Okay, så du er lige kommet hjem fra job, eller fra skole, og der er et eller andet, som går der på. Og det er ligegyldigt, hvad det er, der går der på. Det kan være hvad som helst, som sagt. Og det du gør her, det er, at du vender dig til, ligesom du træner en muskel, i at få øje på, at der er noget, der går der på. Og i stedet for at negligere problemet og udskyde det, og sætte dig foran fjernsynet eller se en YouTube-video, så gør du simpelthen det, at du giver slip. Du får øje på, du gør det 180 grader modsat, du får øje på, at der er noget, der går der på. Og så lokaliserer du, hvor det er, at det er en tanke. Og hvis du har svært ved at lokalisere, hvad det er, så der burde altid være en form for følelsesmæssig respons på det. Så du føler noget, der er noget, du føler. Og så går du ind i følelsen, og bare lige er med følelsen, og accepterer følelsen. Og når du er her, og det skal være en fuldkommen ærlig accept, fordi så er det her, bevidstheden belyser, at det ikke er så slemt endda. Hvis det er, vi flygter fra det, så skaber vi friktion eller modstand. Og så er det, at vores problemer akkumulerer sig, og de intensificerer sig i fremtiden. Og det bliver sådan set blot værre ved at gøre det. Okay, så du går ind i en fuld accept, og så giver du slip. Det vil sige, at du sådan set bare siger, okay, det er 100% hvad det er. Og jeg forsøger ikke at ændre situationen. Det her, det er livet. Det her, det er et aspekt af livet. Det er en del af livet. Og det er mig selv, der vælger at respondere på en bevidst måde i situationen lige nu. Hvis jeg ved, at jeg er i strid mod situationen, som den er lige nu, og jeg ønsker, at noget skal være anderledes, eller man dog, at noget mangler lige nu i situationen. Hvis jeg ønsker, at noget mangler, så er det betydende med, at jeg lever i frygt. Og frygt, det begrænser os. Det fragmenterer bevidstheden. Og når bevidstheden fragmenteres, så er det split, der opstår. Så får vi sværere ved at være i overensstemmelse med os selv. Det vil sige at være sådan set bare rummelige i os selv. Og hvile og være grounded. Og derfor kan det være svært til beslutninger. Så tager vi mindre bevidste beslutninger. Netop det her med at overspringshandle. Når vi egentlig burde arbejde med de ting, som går os på.
Så at give slip, det kan være, at du kommer hjem som sagt fra job, og der, eller du kan føle i dig selv, som virker ude af harmoni. Og ja, så giver du slip på det. Og det bare er, okay, nu giver jeg slip. Tag en dyb indånding måske. Det er, hvad det er. Ligesom det der pyt. Det er, hvad det er. Men det er vigtigt, at du sidder lidt med det. Og du ikke bare går videre til, hvad der skal ske om 5 minutter. Sid med det et lille stykke tid. Det vigtigste er selveste den her accept. At der er en dyb accept i dig selv. Accepten af tilladelsen for bevidstheden at kunne belyse, at det ikke er så slemt endda, vil du finde ud af. Okay. Det kan være, at du taber en kaffekop og ryger kaffe over det hele. Så er der et programmeret respons til situationen. Og alt er programmeret. Når vi når 35 års alderen, så er 95% af vores liv ubevidste vaner, programmeret adfærd, attityder, holdninger, idéer, trosystemer, alt hvad vi sidder fast i. Så vi er sådan set blevet en robot af en art. Vi er altså på autopilot. Så det handler om at få øje på og gå fra 95% eller fra 5% bevidsthed, så vi har kun 5% bevidsthed, til endnu mere bevidsthed i løbet af dagen, så vi kan få øje på alle de her vaner. Det er lige netop den her vane, at give slip, går ud på, men jeg vil komme ind på en anden teknik, som går lidt i flæng med den her lige om lidt. Så du taber kaffekoppen, og så er der en programmeret vane, som sagt, og det er, okay, så vi bryder ud, vi er vrede. Hvorfor skulle jeg også tabe den der kaffekop? Og nej, nu har jeg ødelagt mit fine nye tæppe. Og nej, for helvede noget lort. Og for helvede. Hvad med i morgen? Når min gode veninde skulle på besøg? Nu skal hun se den der store grimme plet. Jeg har svært ved at leve med mig selv med. Og så kan det ovenikøbet være, fordi at nu får du fat i paletten, eller det negative spektrum af negative følelser. Se, så er der pludselig tendens til, at du får fat i mange andre negative tanker, baseret i hukommelsen, bare på grund af det ene event, som egentlig ikke engang var særlig slemt. Hvis du får øje på og siger, okay, nu giver jeg slip, det er hvad det er. Jeg får øje på, at jeg ikke reagerer i situationen, som jeg har gjort hidtil. Så er det sådan set tilladelsen til at ændre på vanen med at bryde ud på den måde. Jeg mener, belyse, at det ikke er så slemt igen med din bevidsthed ved at være bevidst i situationen. Okay, det kan også være, at du har været til jobinterview, og det ikke gik særlig godt. Der giver du også bare slip efter. Lad os lige komme med nogle eksempler. Noget andet kan være, at hvis du, lad os bare sige, det er en større ting. Så, det ikke går særlig godt i forholdet med dig og din kæreste. Okay. Giv slip på det. Bare lige nu hvor du er. Det både så kan være altid. Ikke det sagt, at du ikke skal være så umodig indimellem og tænke over hvorfor ting er som de er lige nu og reflektere lidt og analysere lidt situationen og alt det der. Det er ikke det sagt, at når vi giver slip, så negligerer vi. Nej, overhovedet ikke. Vi går mere i accept med, hvordan virkeligheden ser ud lige nu, og det er det allervigtigste. Så accepten, det her at give slip, går vi i accept med livet, som det er lige nu, og vi kan ikke forandre det. Det er 100% hvad det er. Vi ønsker at opleve det, som vi ønsker lige nu, fra et højere perspektiv. Fordi at vi kan lære i kontrasten, og vi lærer særligt i kontrasten, når vi transcenderer frygten. Der ligger en frygt bag den her adfærd. For eksempel at være i strid mod ikke at give slip. Når vi giver slip, så neutraliserer vi os selv, det her aspekt af os selv, som vi er bange for. Og det går vi så ind i, og så ekspanderer vi os ud, som sagt, i omfavn og mere af os selv. Og så kan vi rumme mere af os selv, og så ser vi mere ubetinget kærlighed i alt og alle. Det er det, som det handler om at give slip. Det er, at vi healer os selv. Det er en healingsteknik. Okay, så at give slip på alt. Lige fra det mikro til det makro. Men start med små ting, såsom hvis du taber tekoppen eller kaffekoppen. Eller det har været en dårlig dag, du kommer hjem. Bare mind dig selv om, at hvis det er, jeg fortsætter med at tænke sådan her, så bliver det kun værre. Så jeg skal
Jeg skal bare give slip. Jeg skal simpelthen bare give slip. Okay, og så det her, det er den anden teknik, som går i flæng med det. Det er det, som jeg kalder conscious living metoden. Undskyld. Nasty. Okay? Conscious living metoden går ud på at stoppe op, også når du giver slip. Stopper vi op, tager en dyb indånding og fornemmer din krop. Du navigerer din bevidsthed ud og fornemmer dine hænder til at starte med. Og så kan det være resten af kroppen i 50 eller i 30 sekunder til 1 minut. Er du bare med din krop og lytter til, hvad der sker i baggrunden. Og hver gang, at intellektet og tankerne forsøger at tage over, så kan det være, at du ryger ind i tankerne de første 10 sekunder og er identificeret med dem måske 30 sekunder, 1 minut. Men så får du øje på, at du har været fanget i dine tanker, og så går du tilbage og fornemmer din krop. Og det bliver du ved med. Og det her, det gør du den næste måned. Så mange gange i løbet af dagen som overhovedet muligt. Altså, lad os bare sige 15-20 gange i løbet af dagen. Tag et armbånd rundt om din hånd, så du kan minde dig selv om det. Og samtidig så lærer du at give slip. Så du stopper op. Det du gør her, det er, tager en dyb indånding. Fornemmer din krop, lytter til, hvad der sker i baggrunden. Og hvis der er noget, der melder sig, nogle tanker, nogle følelser, og det føles ubehageligt, så giver du slip på det. Så det er en øvelse, som udrenser din krop. Og ja, hvad kalder man det? En purification. Des længere tid du arbejder med det her, des bedre vil du få det i dit liv. Det er så simpelt er det. Så det er jo sådan set det, som det gik ud på, som det går ud på. Prøv at se her. Wow. Står jeg på Slenderman nu. Alright. Gå ind og subscribe til min YouTube-kanal. Der kommer flere videoer op. Jeg håber, at du kunne bruge den her video. Yep, der er klokkerne i baggrunden. Meditation. Lyt til, hvad der sker. Handler om at blive mere nærværende. Tro på det. Stol på processen. Det kan godt være, at du tænker, det virker ikke særlig godt det her. Se, så er du forudfattet. Så er det en bias. Så er det lige præcis det, du skal belyse, er måske en illusion. Ergo en bias. Forudfattethed. Det er programmet, vi sidder fast i. Programmeret adfærd. Så jeg smut ind og subscribe til min YouTube-kanal. Hvis du har nogle spørgsmål, så skriv dem ned i kommentarfeltet, så vil jeg rigtig gerne besvare dem for dig. Og hjælpe dig. Jeg ønsker virkelig at være til service. Det er virkelig min mission at hjælpe andre med at vågne op, kan vi kalde det. Fordi jeg selv har haft, bevidstheden har haft 8 oplysningsoplevelser og har oplevet total befrielse. Og det mindste jeg kan gøre nu er at simpelthen lære andre, hvordan de kan gøre det samme. Hvis du er interesseret, så har jeg også et kursus, som jeg kalder for spirituel opvågning, en komplet guide. Det er virkelig alt, hvad du har behov for at vide. Destilleret, det er sådan set alle mine år, hvor jeg studerede spiritualitet, men vigtigst er alle mine oplevelser destilleret ned i et format, som er simpelt og let at forstå for folk. Som ønsker at overkomme lidelse, som ønsker at blive mere kreative og produktive, og være i harmoni med sig selv og andre mennesker, det vil sige finde lykken og glæden i livet. Hvis du gerne vil destillere spiritualiteten ned, lad os bare sige, at vi tager al spiritualitet, og vi tager alle de vigtigste principper, så er det det, som kurset går ud på. Og jeg giver dig et holistisk overblik over, hvordan du selv kan finde, hvordan du kan bane vejen for dig selv mod ultimativ frihed. Så jeg tror ikke, at du får noget meget bedre end det kursus, hvis det er det, at du har i sinde. Alright, så vi ses. Hej. Varsel, det er forbudt med livsfare at forcere vandgraven.